Jeg skal sige lidt på, hvad det er, du vil have. Hvad er det, du vil ændre? Jeg vil ikke ændre noget. Jeg vil ikke ændre på noget. Jeg vil ikke ændre på noget. Jeg vil bare gerne have en juleferie, ligesom du havde en sidste år. Du har en stadigvæk juleaften, og jeg har en nytårsferie. Den nytårsaften. Men dagen mellem jul og nytår, jeg gerne have, det her du har sidste år. Men er det ikke fra statsamtet, som vi lavede dengang? Altså prøv her. Det har vi jo ikke set. Det sidste år havde du om alle 14 dage i julen. Det jeg skulle have med julen i sidste år. Det havde du faktisk. Du havde en hele ferien i går. Nej, jeg kan huske, hvordan det ikke gik af helvede til, fordi han skulle have anden juleferien sammen med sin Nej, jeg havde ham 1 time den 26. resten af ferien havde du ham. Det er rigtigt. Jeg vil ikke diskutere det niveau. Det er fuldstændig rigtigt, når jeg siger det. Du havde ham kl. 26 om aftenen. Du står og overskrider så meget. Jo, det er det faktisk, fordi du ved, hvad jeg siger. Nej, men der var jo 16 til alle 14 dage. Men det er jeg ikke klar om det nu. Prøv lige at tage klar om det i telefonen med dig. Du hører ikke, hvad jeg siger. Du var der, siger hun havde, men der var 16 til år i julen. Det sekunder fra sidste år, det er bare sådan, at hvis vi skal lave nogle ændringer eller noget, så vil jeg vide, hvad det går ud på. Det skal ikke ændres. Men prøv at høre her. Du sagde, at meget sidste år var Alexander hos dig i julen. Prøv lige at høre, hvad jeg siger til dig. Hvis du vil ikke ændre noget, men du siger, du vil have med i julen med julen i år. Det er jo ikke. Det er jo ikke. Det vil jeg gerne. Jamen, det er da ikke gribe. Ellers har du ham hver eneste år jul og nytår. Fordi du 14 dage af dine. At det ikke er indfør. Det synes du er rimeligt. At du har ham alle dage med jul og nytår. Det synes du er rimeligt. Svar på spørgsmål. Er det ikke at indfør? Det er juleferien. Nej, det er juleferien. Det er fortsat på det. Er det ikke at ændre tingene, hvis det er sådan, at du vil have med nytår, hvor du skal have? Jamen, synes du, det er rimeligt? Alle jul vil det være på dagen. Spørgsmål. Hold dig til spørgsmål. Ja, det vil jeg. Jeg vil ændre det i julen. Ja, det vil jeg. Det er bare lige at spørge dig. Hvad er det, du ændre det? Jeg vil ændre det i julen. Ellers har du ham alle år fremadrettet i julen. Det har du haft i de her 7 år, altså noget, der havde du for, ikke? Jeg har ikke